Thermobox Danmark. Thermobox siger jo nok sig selv. Navnet siger sig selv. Hvad er Thermobox Danmark? Thermobox Danmark er et firma, der leverer bokse af forskellige karakterer. Nu det skab, som vi står ved her, er et varme- og et svaleskab. Vi har et display, der viser temperaturen i skabet. Nu her, hvor der står 85 grader, og den grønne lampe lyser, vil sige, at vi i det her skab nu har 85 graders varme, som vi nu kan følge. Den blå, hvor vi har display og lyser grøn i bunden her, er et svaleskab, og hvor vi så har en temperatur på de 3 grader. Det er altså et køleskab? Det er køleskab. Det er et rullende køleskab. Det er et rullende transport til mad for storkøkkener, kantiner med mere, til afdelinger, og hvor man skal... Du har også nogle andre produkter, ja. Fordi det her det er en af de nyheder, du har med. Det er en af de nyheder, jeg har med. Så vil jeg gå videre og vise jer. Vi har fået lavet herover et bagerskab, som er pressede guider, og som i dag, som du kan se her, er presset ud, og man kan køre ud fra bagerierne og så ud til de forskellige forretninger. Med en helt bestemt temperatur? Med en temperatur, som man også har en køleplade i. Så kan jeg vise jer herover. Der har vi så et blomsterskab, som er karakteristisk med, at det kan stå i monter, sådan som man altid har en frisk buket blomster stående. Det er også en nytænkning, som vi har lavet til det danske marked. Det vil sige, det er en bestemt temperatur, man skal have? Det er du. Den stiller du på de der 6-7 grader, som man har heroppe, som du kan vise. Så viste du mig nogle kasser før. Jeg har her så et finsk produkt, som du ser her. Det er kratelat, og det er en 40 liter. Det her med den her er jo, at man kan gå ned i siden og løfte ned, og man kan få fat i det. Selve produktet er så stærkt, har en meget kraftig og en holdbarhed. Det går ikke i stykker? Det går ikke i stykker. Også hvis du lægger låget ovenpå og står på det? Ja, vi kan faktisk det hele med det. Ja. Så det er sådan. Så har vi den, der hedder en K70, som jeg lige vil vise jer. Den kommer også fra Finland. Den vejer for øvrigt 4,5 kilo. Der har vi et lille flot varmeelement, som kan tage cirka 80 grader, som du kan lægge i skabet. Og det var ikke noget det der, for jeg har løftet på det. Det er jo en af de fordele ved de her ting. Punkt 1 er, at det kan gå i en tunnelvaskemaskine. Det kan tåle cirka 110 grader, og det kan tage en køl på 40, minus 40. Ja, og så skal vi til det allermest spændende. Ja, det er så vores egen kontrol. Det, der er det exceptionelle det her, det er jo, at det er sådan nogle chips, mikrochips, som du kalder sten. Og det er så et farvetryk, du har. Ja, det er mit farvetryk. Og hvad er det så, de sten, de kan? Denne lille sten, som jeg kalder det, har på et år cirka 2.400 målinger. Temperaturmålinger? Temperaturmålinger. Disse målinger kan du bruge til din egen kontrol for at kontrollere din varme, din køl, om det skal være et svaleskab, varmeskab, bagerskab, eller om det skal være en monter, eller om det skal være et frostskab, eller hvad. Det har jeg nu vist, kan jeg vise jer, at vi har installeret over i det ene skab her. Men her kan vi nu se, at stenen bevæger sig, og at vi har temperaturen vist her. Selve stenen her har jeg ikke kalibreret til det navn, eller til det skab, som det eventuelt skal bruges til. Det gør man, når man køber anlægget. Så kalibrerer man og skriver det nummer, det skab har, eller den kølemonter har, eller hvad ved jeg, eller frostrum. Så det på den måde har vi lavet et system. Man kan købe det her færdigt, hvor du så får en sten, du får en egenkontrol, du får en tips, du får det hele. Nu vil jeg vise jer, at vi har over i det ene skab, der har vi så sat en sten i, bare for at demonstrere, hvor man kan styre de her. Nu kan vi se her, at vi har nu kontakt med stenen, som vi har monteret på døren. Vi kan nu se her temperaturen, hvordan den stiger, og hvor vi nu her kan bruge den til vores egen kontrol. Det vil sige, at det skab, vi har her, det har eventuelt nummer 20, så ved økonomeren eller chefen, at det skab på det tidspunkt har haft den temperatur. Det vil sige, at du altid kan følge din mad og den temperatur, det har. Og det er jo en form for en sikkerhed for, at maden altid er til den. Ja, og hvor mange dage er det, du siger, man kan registrere det? Ja, nu som stenen bliver leveret, der er cirka 2.500 målinger. Det vil sige, at hver 4. time på et helt år vil du kunne kontrollere din egen mad.
eller din temperatur i det skab. Eller sundhedsmyndighederne, når de kommer. Sundhedsmyndighederne kommer. Også for dig selv. Også du ved, hvad temperaturen er, og hvor det sidste sted, hvor du afleverer din mad, eller hvor du afleverer dine varer i skabet har. Det behøver ikke kun være varm mad, og det kan også bare være almindelig frost eller køl, hvor man har en sikkerhed for, at den temperatur, man kommer i, og når man så afleverer, har det. Det er derfor, vi kalder os Thermobox Danmark. Thermobox Danmark. Ja.